Kære brødre og søstre for Løsning og Kolding Kirke. Denne korte video er desværre ikke en glad hilsen denne gang, men en video, hvor vi bliver nødsaget til at spørge om jeres hjælp. For 5 år siden steg Tanganyikasøen rigtig meget, og mange huse og hjem gik tabt. Men når man vælger at bosætte sig ved vandet, er risikoen kendt. Det minder os om lignelsen i Matthæus Evangeliet, kapitel 7, hvor vi lærer om forskellen mellem at bygge på klippen og på sandet. Over de sidste par år vendte vandstanden næsten tilbage til normalen. Desværre har kraftig regn i denne måned forværret situationen, og selv huset langt fra søen er nu oversvømmet. Denne katastrofe har ramt utallige mennesker omkring Tanganyikasøen hårdt. Brødremenighedens Danske Mission er ikke en nødhjælpsorganisation, og vi har ikke kapaciteten til at agere som en. Men vi fra Løsning Kolding Kirke har et særligt forhold til Kipili og dens befolkning gennem jeres udsendte missionærer i mere end 35 år. Derfor har indbyggerne i Kipili valgt at søge støtte hos jer i Løsning og Kolding Kirke. Vi har oversat et brev fra regeringen, som I kan se hos Sune eller Philip, hvis I ønsker det. I Kipili står der nu 17 familier uden hjem. Vi har indledt et samarbejde med regeringen og disse familier. De vil genopbygge deres huse på nye grunde, som regeringen har givet dem. Arbejdet begynder ved at genbruge, hvad de har fra deres tidligere boliger. Herefter ønsker vi at støtte dem økonomisk med materialer som cement, sand og håndværkere, så de kan genhuses så hurtigt som muligt. Vores mål er ikke at genopbygge hele huse, men at sikre, at hver familie har mindst et rum, hvor de kan sove trygt. Uden frygt for myg, slanger, skorpioner og hvor børnene kan få en god nat søvn før skole. Skønmæssigt har vandet ødelagt for 170.000 danske kroner af private bygninger. Vi håber at indsamle mindst 30.000 kroner inden søndag den 26. maj, som er den sidste indsamlingsdag. Dette beløb forventes at være tilstrækkeligt til at færdiggøre mindst et rum af de 17 familier, og derved hjælpe med at skabe lidt stabilitet i deres liv igen. Vi garanterer, at hver eneste krone bliver anvendt til at hjælpe disse familier, og jeres støtte vil gå direkte til familierne uden mellemled. Bidragsydere kan få skattefradrag ved at følge instruktionerne her på billedet. Mærk dit bidrag med vandramte familier i Kipili. Send via MobilePay eller bankoverførsel, som også vises her på billedet. For skattefradrag tilføj venligst dit vennenummer eller CPR-nummer efter teksten Vandramte familier i Kipili. Jeres støtte vil gøre en enorm forskel i livet for disse familier i en tid med desperat behov. På vegne af de berørte familier i Kipili, Brødremenighedens Danske Mission, Logan, Janice og jeg, så vil vi gerne takke jer for jeres gavmildhed og kærlighed. Tak for en god gave.